Okay, i dag der vil vi brænde Danmarks flag. Selvfølgelig snart vi dræbe Danmark. Sådan, så skal Danmark dø. Ja. Det lægger pænt meget, fordi jeg har webcam tændt. Som det webcam. Det filmer skærmen. Det er webcam, der filmer det. Ja, webcam, så er det det. Ja. Ja, så filmer vi sådan, hvordan skulle det filme skærmen? Det er tændt lige nu webcam. Ja, hvordan skulle det filme skærmen? Man kan... Det er en dårlig ting. Sådan. Du siger noget. Nej, jeg gør, at man skal højre klikke for at det med. Nej, det er Og på tredje helt med. Jeg prøver. Ja. Ikke fra klokken 16. Hvad? Og hvad har du skrevet ikke på klokken 16? Fordi det kan være, jeg kan sammen klokken 16. Det kan jeg ikke. Så? Hvorfor ikke? Fordi jeg skal ikke. Jeg skal ud og spise. Spise? Hvor er det, hvad der hedder? Så du kender ikke personen? Jo, han hedder Patrick. Ja, måske er det noget. Jeg ved ikke. Jeg kan også sige det der. Men der er det der regn, der er der det. Okay. Kæft, den flipper. Tænk på det der TNT, der ikke kommer til at springe dig nu. Sådan, nu gik det ind. Jo. Der er en tusk på dig. Løgner. Ja. Gjorde du det ikke? Gjorde det Ja, det Hvor? er det. Vi gjorde det lige før. Ja. Er det væk nu? Så magi. Kan du bare gå ned og starte i det? Jeg tror faktisk ikke, det vil gå ind i uden lige nu. Nej. Er det fordi det regner eller hvad? Prøv at se lige til den her etage. Har sit liv til det hele. Jeg gider ej. Sådan flot. Brænd op i helvede. Det er et mega fint hus. Skal I udlægge? Hvorfor kan jeg ikke engang komme ned ad trappen lige nu, mand? Du må hoppe. Udlægge det, der gjorde der. Udlægge regnen. Ikke udlægge det. Jeg kan ikke se det lige der. Brænd til det. Nå, gris. Det er sgu ikke en gris. Det ligner en gris. Kæft, det ligner sgu ikke en gris. Du gjorde det så. Det kan også være min gris, når jeg er helt lyserød. Hold nu kæft, du var nej. Du kan bare lige forestille dig, at det springer nu, sådan at det bare flyver væk. Nej, han er ikke. Mike. Ja. UK, man skal kunne se det. Det skal I ikke også. Jeg skal sørge for, at de ser det. Oh my god, man. Det lærer ikke til mig. Det er bedre end før. Okay, nu er det der. Fuck, det er kraftigt med guld i det pis, mand. Så er der noget TNT, jeg springer nu. Jeg må selv udenom det. Jeg skulle lige gerne lunde mig. Hold kæft, du skal bare lade mig finde en stil, og springer ind i luft. Mig for helvede. Hold kæft. Det kommer til at virke, det her. Skal du lade lunde, din idiot? Nu skal du se det inden for huset af. Bare springe det i luften. Død over Danmark. Goodbye, Danmark. Jeg har aldrig nogensinde kunne lide jer. Fuck. Hvor er det, jeg viser på? Skal vi ind og se hvad? Han er flot. Den er 1. Og vi får lige se den der.